Ja, sådan er det jo efterhånden. Vi bliver ældre for hver dag. Ja. Og vi kan ikke løbe frod. Det er heldigvis alle dem bliver sådan jo. Alle bliver gamle. Jamen det gør vi, hvis vi lever længe nok. Ja. Nej. Men sådan det er jo klart, at det sker jo en gang sådan noget. Vi kan jo ikke blive ved at gå her 60'er. Jeg tog han brugte bare noget pulver i kampen. Han fik noget de der skole der. Ja. Med at få Flensborg. Ja, altså... Så laver jeg rum for mig. Ja. Jamen, ja. Det var godt. Nej, jamen, Ja, det ved så jeg falder man jo rundt. Jeg lavede også til Italien. Nej. Jeg har sgu ikke været om det. Der var en begravelse, jeg skulle lave lavkorn. Jeg brugte jeg over rum. Ja, og det sådan skulle det var. Og så viste sig, at det var en, der var på Antebus. Meget kraftig Antebus. Måtte fandme på sygehus. Det kunne jeg jo ikke. Alle har spist ugen. Ingen udvinde. Det er jo 12 timer. Og dermed er der kun 7-3 timer ved gang. Jeg er på de 3 dage, og jeg er 36. Ja. Altså, Hvad så var så de er til alt i. Nej. Det kan vi godt. Ja, men jeg forsøger. Men det er klart, vi bliver vel om hver dag. Kan man se det? Ja, Nej, det er stod helt der. Det er vi. Jeg har aldrig brugt Jeg holder nok åben flere dage nu. Hvad fanden? Er han lige så moderne, de har? Nej, men altså det er sidste dag, så han kan bare smide os ud. Altså vi må godt i dag. Ej, strid. Ja. Dårtre er modig. Det her, du var en bare hurra jo. Det kommer på igen. Det tør mig. Ja. Det går på igen. Du skal tørre det af. Som gjorde han, det kan han. Han studerer tjekke. Hvad er det, Jimmy Hansen der? Ja, det skal man også. Det kommer til dig. Min bror kan være jo her jo. Hvordan kender du? Nej, jeg kom kun ned til 65. Nå, der var en hvad her. Ja. Man ved aldrig dagen, og det er det værste i det, når man ene, så der skulle spille ind til hjælp ind. Hvad for noget? Øl har der altid været godt her. Ja. Jeg har ikke meget tilbage ud om. Er det også slut? Ja, det er ikke så meget. Men det er det lille. Nå, det er den, der koster os her. Har du så købt øl for lager? Ja. Hvad sagde du? Har du købt øl for lager? Nej. Jeg har gjort altid. Det er nok bare Sådan er mus det. med den der. Hvad sagde du? Nej, vi tager den der. En skål. Det er jo sikkert ikke for. Hjemmeside, så har du ret. Nej, men så nøjes du bare med en Skal du bare bruge en kage, så bliver de folk fulde af det, eller ikke? Det kan du sgu da ikke have. Ligesom Jeg han får regne ud, se hvor meget det er. Jeg lavede en gang til en begravelse i Tegn, mens jeg var dernede som borger. Jeg vidste det Nu her, jeg får til at men der kom diske. jeg jo rigtig Skal du sætte det om? Nej. Og så ved jeg. Ja, den var ikke god. Det her, det er jo Højværslevs ungdomsklub jo, for os. Ikke for dig, kan jeg sige tøller, men for os andre har det her været en ungdomsklub. Ja. Det var sjovt nok, fordi jeg tænkte på ham. Nej, jamen vi tog det rum. Ja. Det er lidt mælk og lidt, altså. Men For vi kan heller til at tyre jo. Nej. Jo, men... Så skal vi have de andre tyre. Nej, vi tyrer, så det tegner, så når Men det nu er er ingen så langt. nej, det Ja, i dag i maj, tyr. Der i dag. Ja. Ellers Johannes, han er jo hjemme, så han Og så kan er køre det det. dårligt, der er heller om det. Sådan som de dage, de kører med bussen til Netto og handler. Nå. De kommer jo med en pakke, kan jeg se. Så Det er bare sjovt nok, fordi folk sagde jo, jeg mener, der kom ikke mange til sidst. Men det viser sig, at den dag han lukker helt, ja, så er det alligevel. Ja, så alligevel. Mange flere, ja. Sådan vil det altid være. Men altså, nu skal jeg ikke gå. 334. Lave Hvor meget har du der? 334.
Nu skal han ikke lave tomatsuppe, og så skal han have solvand med drikke, og så bagefter skal han kaffe. Jeg har en masse konserver, så det er der, som jeg ikke sælger. Selvfølgelig, jeg skal ikke bo her. Ja. Nu skal jeg sælge den, og så løber jeg til ham. Ja, så tyve, ja. Nej, det er rigtigt. Nej, Det kan jeg regne ud. den kan holde længe, når konservelsen. Jamen, det gjorde den. Det gjorde den. Ak, ja. Så vil jeg godt have 4 tomater. Ja, du skal have det her, for der når det er lidt ældre, der kan se, det vil godt blive lidt rynket. Det her, det er glat, det. Men altså, 81 år, det er der sgu ikke mange. Du mener, du tvivler på vi andre noget? Nå jo, men jeg har tænkt på selvstændig. Nå, ja. Orle kom her i forretningen, det år jeg blev født. Og jeg er 67. Så kan du se, at det regner resten ud. Er det længe siden? Ja, det er skræmme længe siden. Hvor mange vil du have? 4. Hvornår? 67. Jeg er 67, ja. Jeg er 67. Du, Jeg er født i 42. Hvem fucking der har lært dem op, det ved jeg ikke. Det var sådan, det kan ikke være noget her, vel? Hvem der har lært? det var så lige frække. Nå, Ja. det ved jeg ikke. Sådan er det. Men Ja, jeg tror så kan vi bare sige farvel og tak. Det er et allerede sport, at den plakaten, den må du endelig give os. Nå, Ja, akkurat. sådan her. nå ja. Tjekker det. Den kasse har jeg solgt for klemmer for 20 år siden mest. Ja. Hvis har jeg gjort det. Nå, det var der købe kasseapparatet. Ja, det er helt vildt. Tyskerne er helt tosset efter dem. Ja. Jamen, det er ikke til sagt. Men så det skulle altså sine 100 år jo. Ja. Ja, det er Den det. kan aldrig være til. Nej. Så skulle han sikre sig, så sagde jamen altså, I kan få kasseapparatet, men så skal jeg Det kan jeg. Thailand. Jeg sætter sgu ikke noget ud om. Det må ikke have noget fru. Jeg ved, du ved. Hvad skal der kun have været der? Ja, det er længe siden. Du stod der, Hanna. Og så hvis du lige generet ud, kan jeg også. Ja. Men det er en dame. Ja. Det var ikke sådan sjovt at komme op og handle hos København til nu. Ja, det er nogle år siden, jeg de har jo nogle år på bagen, de to der. Det har de jo. Det har de jo. Ja, det har jeg sgu. De har skjødt noget af jo. Han har slidt sig ud jo. Ja, men jeg kan da også huske dig, for de der valpene der, de var små. Jeg kan ikke huske, at jeg var oppe med en vare til dig. Der var 2-3 gange, hvor jeg kørte og for det. Den var der i 65, 6. Nej. Der var turister. 69. Ja, 69. passer mig. Ja. Og du kan vel jeg så det store køkkenet der, I havde. Det var altså meget på styr, fordi de er jo herfra til Vivæsen. Ja. Og jeg skulle møde med det, og datten, så kunne jeg få møde, hvis jeg gjorde det. Så med kære venner, nu skal jeg være heldigvis i bladet, der var lukket. Ja. Jamen altså, du har skåret den sidste. Der er ikke eneste ostebid tilbage, den eller noget. Hvad? Du har ikke eneste ostebid tilbage. Nej, men jeg må ikke sælge sådan noget, så. Nej. Han der har Alling, han kom med video, han ville sætte op. Der var noget. Du får dit, du kan. Hvad sagde du? Du kan kanskje få dit, så kan man få se om vores sang en gang. Ja, det ved man ikke. Ingen kender dig jo. Ja, farvel på dig, Aftjøller. Det er vigtigt. Ja, det er godt. Ja, men jeg kan lige gå med dig derhen. Var det ikke?